Langs jordens kontinenter ligger der lavvandede havområder. De er sjældent over 200 meter dybe og ligger på fastlandssoklerne, der kan strække sig flere hundrede kilometer udad, før havbunden falder brat. Den legesyge unge drikker nu 500 liter mælk om dagen. Men moren sulter, for at have intet at æde. Det krystalklare vand er, som mange andre lavvandede tropehave, næsten livløst. Solen skinner året rundt, men her er ikke de næringsstoffer, der er nødvendige for planktonvækst. Det er faktisk over 2.000 forskellige rev, der sammen danner en barriere, der strækker sig næsten 2.000 kilometer langs Australiens nordøstkyst. Men selvom det er så stort, er det ikke i dette koralrev, man finder den største artsrigdom på jorden. Det gør man længere nordpå, i Indonesien. Der er enkelte rev i Indonesien, der rummer lige så mange forskellige slags fisk som hele det Caribiske hav.